Hej skatterbasse. Stærk tobak. Tre timer senere. Hvad så, Bolle? Hvad laver bro? Hørligt talt. Det kan sgu da ikke bare gå rundt og spørge folk om midt på gaden. Hvad skal jeg lige for din stemme, mand? Det kan altså den tid på måneden. Jeg driller. Du skal lade være med at stjæle mine potteplanter. Har det ellers forstået din store, fede narkotika? Æblemost. Nå da. Jamen så kom. Bøjlehoved. Ja, hvad er der nu? Nu står hun altså der igen. Det er narkofraget nede for ungdomsklubben. Er der nogen, der har set min cykelhjelm? Nej, men vi vil rigtig gerne hjælpe dig med at finde den. Okay, bro. Men hvad vil vi starte med at spørge ham derovre? Det er sgu da min cykelhjelm. Meget senere. Er det narkofraget? Det kan du bande på. Ved du hvad? Vi har faktisk købt en burrito. Jeg vil have min cykelhjelm. Med cykelhjelm eller ej, så kan man altid få dårlig mave og diarré og alle mulige specialiteter på mexicansk, som er lavet af diverse ting og sager for... Hun lagde på. Den næste dag. En ordentlig dealer. Hvorhenne? Hvorhenne? Ja, det skal du jo ikke tænke på, lille skatbasse. Den tager jeg altså! Du spiller jo ikke engang! Okay. Jeg kunne godt tænke mig et stykke brofist, tak. Mexicansk diarré! Jeg har faktisk de allerstørste hænder i hele galaksen, men der er ingen at bruge dem på. Vi to bliver snart nødt til at gå ud i verden og finde den skide cykelhjelm til dem narkofraget. Køb mig nogle handsker, baby. Nej, det synes du heller ikke, at det er fint. Jeg driller.